igen. Ja, jeg skal lave en haul, og det er fordi, jeg har været i Sverige i dag. Og så har jeg købt nogle forskellige ting. Først så var jeg med min mor og min far ude i sådan en thai-shop, fordi min mor thailænder. Og så skulle hun så købe nogle ting og sådan noget, men der skulle jeg så ikke købe noget. Og så var vi sådan i supermarked. Og der købte jeg en body butter. Og I kan nok ikke se det, fordi at jeg har ikke fundet ud af, hvordan man fokuserer endnu på mit kamera. Så det er sådan lidt. Men det er en body butter med raspberry, eller hvad det hedder. Altså kirsebær. Og sådan. Den dufter helt vildt godt. Jeg kan bare dufte det over det hele. Det dufter så godt. Men jeg har ikke prøvet den på endnu. Så hvis I vil have sådan en anmeldelse af den, så skriv hernede. Så laver jeg en hel video med den her. Og så bagefter var vi i sådan et center med alle mulige butikker. Og jeg var faktisk i alle de butikker, jeg gerne ville ind i. Men de havde ikke noget, jeg ville have. Så sådan lidt irriterende, fordi at jeg gad ikke rigtig at prøve bukser og sådan. Altså, vi var jo i Sverige, og jeg troede, det var billigere der, for det er det med nogle ting. Det var altså ikke tøj. Men jeg købte, jeg ved ikke, om I kan se det, den her med hjerte på, og jeg kan godt lide, at det glimmer, og så det er sådan, først så er det sådan, hvad hedder sådan noget, det ligner lidt grønt, og så bliver det blå, og lilla, og lyserød, og babylyserød, og så der glimmer på, sådan noget lilla glimmer, og så pastelfarver, det kan jeg rigtig godt lide ved det. Og sådan, jeg tror, jeg har ikke haft den på endnu, men jeg tror, at det er en crop top. Jeg er ikke helt sikker, og den er fra Gina Tricot. Se posen. Ja, og så tog vi hjem, fordi der var ikke rigtig andet, jeg ville købe. Og så faldt jeg i søvn på vejen hjem. Og så lige pludselig så spurgte min mor og far, vil du i IKEA? Det vil jeg så gerne. Og så havde jeg set på sådan nogle puder. Sådan nogle her. Derinde. Men så havde de sådan nogle i gule og grønne. Og dem ville jeg ikke rigtig have. Og så gik vi så længere ind i IKEA. Og så var der sådan en stor kasse med sådan nogle her. Og så synes jeg bare, at de her var meget sødere. Og der står Sweet Dreams Venedig. Og sådan, jeg kan godt lide det der med, at det lyserødt her. Og så sådan, ligesom sådan et spejl. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det håber jeg ikke. Og så købte jeg, det koster 20 kroner per stykke. Og trøjen koster 50 kroner. Så købte jeg den her. Og det synes jeg er meget sødt. Sådan nogle striber. Det ligner sådan lidt blade. Og så bare sådan stribet. Og det var sådan 20 kroner, og de kostede rigtig 40. Så jeg synes, det var sådan okay pris. Det var godt nok. Og så købte jeg 2 gardiner. Og det lyder sådan lidt gardiner. Men det er fordi, at jeg har ikke nogen gardiner på lige nu. Og det er så irriterende, når jeg vågner op. Fordi så vågner jeg jo helt vildt tidligt, fordi at så kommer solen ind, og så kan jeg ikke sove længere. Så jeg købte sådan nogle her. Og der er roser på, det ved jeg i hvert fald. Man kan også få i blå. Ja, man kunne få dem i blå. I hvert fald. Med sådan nogle, jeg tror bare, de er helt lyserøde. Der er ikke engang noget grønt på. Og sådan, det er 2, der er i den her. Og det koster 120 kroner. Og så havde jeg sådan snakket om, at de havde duftlys. Men jeg kunne ikke rigtig finde dem i starten. Og så kom vi sådan længere ind og længere ind. Og så fandt jeg så den her. Og jeg ville ikke bruge så mange penge derinde. Fordi nu havde jeg sådan købt rimelig mange ting. Synes jeg selv. Og sådan. Men så vil jeg godt have duftlys. Og hvis I kan høre en hund i baggrunden, så er det min hund. Så købte jeg sådan et her duftlys. Og I kan nok ikke se, hvad det er for et. Men det er med æble og kanel. Og det dufter så godt. Jeg kan dufte til det hele dagen. Seriøst. Det dufter bare godt. Og den kostede kun 15 kroner. Så det er fint nok. Den
kan brænde i, hvor var det stod henne, 30 timer. Og sådan, det er fordi, at jeg sådan tænder lys hele tiden, så det er fint nok. Jo, og så hvis I sådan vil have en video på den her bodybutter, så skriv en kommentar dernede og like videoen, hvis I synes den var god, og subscribe deroppe, hvorhen det er, og skriv en kommentar, hvis I synes den var god, eller hvis I vil have nogle andre videoer, nogle specielle videoer om noget, så skriv dernede.